Rasmus Ebak. Glad igen. Og nu er jeg også glad igen, fordi nu har jeg fået besøg af Jon Nørgaard. Velkommen til. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Mikrofonen. Jeg starter lige med at ødelægge din mikrofon her. Den ødelagde jeg også i går, selv. Jeg ved faktisk ikke, hvordan du... Den vil helst ikke samarbejde med mig her. Åh, oh, sådan. Det bliver skide godt. Jeg sidder ned og laver det her så. Det ser fantastisk ud. Det er en god start, Jon. Ja. Og velkommen til. Det kører jeg. Tak, fordi jeg måtte komme. Nyder vi det gode vejr? Sindssygt. Jeg synes, der er mega godt vejr i Skive. Ja. Vi kommer lige fra Aalborg. Det var sådan små gråt. Ja, okay. Det er også begyndt at klare lidt om. Det er ved at være et års tid siden. Du var her sidst. Ja. Hvad er der sket siden sidst? En hel masse ting, jeg forestiller mig, men sådan ganske kort. Jamen, der sker jo mange ting. Altså, jeg har jo et arbejde, jeg passer, hvor jeg sådan roder med lidt artister her og der. Så ja. Vi har lavet noget musik med Clemens, og noget musik med Kato, og noget musik med Uso. Det er sådan ligesom de tre, der kommer meget fra. Nu så er jeg i gang med at forberede noget nyt med en fyr, der hedder Kasper Nyman. Ja. Som I måske har hørt op på radioen også. Og så Copenhagen Drummers er også nogen, jeg roder med. Så der kommer også noget for dem her. Så det er, sådan, det er bare meget det at lave musik. Og så Kato-projektet er eksploderet fuldstændig på den måde, at han, altså på hans næste single her, han jo Snoop Dogg med. Mm. Og derefter så ser det også bare spændende ud med, hvem der ligesom dumper ind ad døren. Der er i hvert fald mange muligheder for Kato lige nu. Ja. Og det er nogle lidt andre muligheder, end danskere normalt har. Så det er rigtig, rigtig spændende, synes jeg, at være en del af. Helt sikkert. Og hvad med dit eget musikprojekt? Ja, det har jo så været min aften-hobby-ting, ja, som jeg har brugt min tid på, når jeg var færdig med at arbejde. Så er jeg gået i studiet sådan klokken... Jamen faktisk, siden vi så sidst sådan klokken 8 om aftenen, og så til klokken 1-2 stykker. Det har jeg så gjort over et halvt år, og lukket de sange af. Og så sad jeg og kiggede på dem her, hvor jeg så pillede nogle stykker fra, og fandt ud af, at jeg havde faktisk næsten til 2 plader. Så nu skal jeg lige lave de sidste sange, og så udgiver jeg en plade mere til efteråret. Og så trykker jeg dem op, og så kommer jeg dobbelt CD ind. Det er sådan, jeg har 10 års jubilæum i år i musikbranchen, så ja, det er ligesom måden, jeg gør det på. Det er rigtigt, du har 10 års jubilæum i år, siden Popstars. Ja. Hvordan har du udviklet dig i løbet af de her 10 år? Både musisk, men selvfølgelig også personligt. Altså, jeg er blevet voksen, ikke? Ja. Det er ikke noget, man bare lige bliver, har jeg fundet ud af. Jeg troede, jeg var det mange gange, men det var jeg ikke. Nej. Jeg nu har fået hund, og sådan stille og roligt. Altså, jeg kan mærke det på, at jeg begynder at interessere mig lidt for nogle andre ting. Jeg rent faktisk også læst en bog i år. Hold op. Ja, det var ret sindssygt. Det har jeg ikke gjort, siden jeg blev tvunget til det i skolen. Nej. Så sådan nogle ting dukker lige pludselig op. Jeg begynder at se noget andet tv, når jeg ser fjernsyn. Mm. Det ved ikke, om du har prøvet nu det der med, at man sidder og ser, at du ser bare generelt mærkeligt fjernsyn, eller hvad det er. Helt så. Ja. Jamen, jeg har bare sådan sat mig selv, jeg lige pludselig sidder og ser Discovery, eller sådan noget. Men det gør jeg også en gang imellem, faktisk. Ja, men det har jeg ikke gjort før. Der gad jeg kun at se, hvis det var fodbold, eller et eller andet, du ved, der ligesom havde med musik at gøre, eller ja, hvor nogen var nøgne. Et eller andet. Hvad så med reality tv? Får du set noget af det? Overhovedet ikke. Overhovedet ikke Paradise eller Big Brother eller Diva i junglen? Jeg så det allerførste program af Big Brother. Og ja, det var simpelthen fordi, at jeg kan huske det, fra jeg var sådan mindre, at det var der. Og jeg synes, det var så sindssygt dengang, det allerførste år med Jill og hvad hed de alle der sad derinde. Mm. Så jeg tænkte, det skal jeg simpelthen tjekke ud, om det er lige så fedt igen. Og der er bare noget med det der med, at man skal ikke nødvendigvis, hvad det hedder, gøre ting igen. Som har fungeret en gang, altså. Nej. Det kommer aldrig rigtig op at spille det der program, der tror jeg. Og så synes jeg måske også, at hende verden, det var sådan lige... Det var lige frisk nok. Lad os sige det sådan. Hun skal holde sig til at lave skjulkamera. Ja, eller et eller andet, hvor man... Sådan noget døve tv, tror jeg. Ja, det går med. Ja. Skal vi ikke... Vi får lige fikset den mikrofon. Hvordan vil du lave den? Det må vi lige se på. Vi kan lige spille ugens tester imens, som er sidste sang. Okay. Og så sidder vi, om vi kan få mikrofonen op imens. Det lykkes. Ja. Farvel og lukker din dør, og du har ikke mere at give, så står bare her og har lyst til at skrige. Så hold mig.
tilbage. Læg dig her hos mig. Baby, tag nu og bliv. Du ser den anden vej. Det er forbi, det er forbi. For kærlighed bliver aldrig noget for mig. Jeg vil ingen have, hvis det ikke er dig. To sind og den samme sjæl. Det er det, der gør mest ondt ved at sige farvel. Indrømme, du er alt jeg vil have. Jeg kæmper videre, tror på bedre tider i et liv efter dig. Aldrig det samme, her kun en slukket flamme, nu du er gået fra mig. Christina Aguilera, Moves Like Jagger på Radio Skive, og Jon er stadigvæk med i studiet. Ja. Og noget med Artis Kokker. Vi stod lige og snakkede om Nick & Jay's kommende slagsang. Ja, det bliver spændende. Hvis du fik tilbudt at lave en slagsang til EM, officielt dansk slagsang, vil du så gøre det? Ja, jeg ville. Ja. Ja, det ville være stort. Ja. Det tror jeg, der er mange, der ville. Jeg kan se. Jamen, er der ikke det? Altså, det ved jeg ikke. Det ville jeg da tænke var fedt. Altså. Bare Frank Arnesen, han ikke synger med, så kører det. Ej, han var nu en af de bedre. Hvad er nu, der? Kan du huske den, som Peter Smeichel lavede selv? Overhovedet ikke. Peter Smeichel, han lavede en for... var det til EM i England, tror jeg? Var det sådan noget med... jeg kan ikke huske det. Han rappede alt muligt. Det var helt vildt. en René Diffra? Ej, det var... Det, jeg synes, det var niveau over. Ja, okay. Så. Men det skal det ikke handle om. Vil du ikke prøve at fortælle lidt om nummeret, du spillede for? Sidste sang. Maroon 5? Ja, Maroon 5. Jamen, det kan jeg godt. Sidste sang. Sidste sang er min nye single, og ja, det handler jo, som det tit gør, om en pige, og hvordan det var. Det er sjældent, jeg er ret heldig med den, så det er tit samme måde, jeg ender med at sidde og skrive sange på bagefter. Ja. Så nu glæder jeg mig til at møde en eller anden, hvor det rent faktisk bliver glad og happy, i stedet for det her. Det kan være, det når ske, så du når at komme et glade nummer med på dit næste album. Eller? Ej, jeg er faktisk meget glad for den sang her, det er jeg. Ja. Men mit næste album bliver ikke så meget kærlighed. Det bliver mere sådan champion-agtigt, hvor det er alt muligt andet, det handler om, hvad man også går ud med, når man nu er mand, eller hvad det hedder. De to albums, der kommer her, vil du betragte det som afslutningen på et kapitel, eller starten på noget helt nyt? Det har jeg ikke rigtig besluttet mig for endnu. Nej. Altså, fordi jeg laver kun musik, når jeg har lyst til at lave musik. Jeg gider ikke sådan lægge mig fast på at sige, nu skal jeg lave en plade nu, og så skal jeg lave en igen næste år, eller et eller andet. Altså, jeg har besluttet mig for at lave to i år, og dem har jeg materiale til, og det er fint, om der så går, der er gået 7 år siden den sidste, ikke? Om der så går 7 år igen, det ved jeg ikke, men det kan også ske, jeg bare begynder at køre på, det kan også ske, at jeg helt stopper. Det kan jeg ikke rigtig finde ud af. Nej. Altså, det er bare vigtigt, det er sjovt. Der er også masser af tid nu. Ja. Hvad så, en masse jobs?
Hvor du selv skal ud og optræde? Ja, jeg spiller faktisk tur med, Clemens nu her. Vi kører sådan noget 30-40 jobs over februar, marts måned på discoerne. Det kan vi jo godt lide at spille. Mm. Vi har også været forbi Skive et par gange efterhånden. Så, altså, vi spiller de her 30-40 stykker, så har jeg fri det meste af april, og så starter vi sommertur med en god ven, vi har. kan jeg ikke komme det ret meget nærmere end det? Og så, hvad det hedder, skal vi jo spille nogle jobs rundt omkring. Det kan også være, at vi lægger vejen forbi Skive, måske. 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 Jon, jeg vil i hvert fald sige tak, fordi du lige har tid til at kigge forbi. Tusind tak, fordi jeg måtte komme. Det var sødt.